Halløjsa gutter og gutterne, og velkommen tilbage til Kevins Minecraft. Og i sidste episode så var vi begyndt på et hus, og forhåbentlig så kan vi gøre den færdig den her gang. Jeg skal lige hurtigt se, hvad det er, jeg mangler på selve huset. Det er vinduer, noget træ, så ja. Vi skal også have udskrevet at lave nogle flere trappetrin. Vi tager faktisk et stort træ. Jeg vil ved at sige, wow, stort træ, så... Jeg tror faktisk, vi fælder det træ ned nu. Vi skal bare til at komme i gang, jo. Bombe! Åh ja, det var rigtig meget træ, vi faktisk fik der. Hold da op. Så vi det der. Mange tak. Tager vi lige også det her træ. Og tror jeg lige, vi tager lige det der også. Og så tror jeg faktisk, vi prøver at lave bygningen færdig. For den her gang. Eller... Jeg håber, at vi faktisk kommer helt færdige med den. Jeg fejlede lige med at sagt, det jeg gjorde ikke. Ja. Nå, jeg har stadig ikke engang lavet det tag. Det er for filen af Kevin. Det må jeg hellere gøre, efter jeg har optaget den her episode. Så ja, så har I et fint tag, I kan kigge på bagefter. Ja, ved det, det er ekstremt. Jeg vil gennem døren. Kom nu. Op med os. Okay, op. 1, 2, 3. Ja, ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja. Au. Sådan. Okay, jeg skal faktisk lige... Faktisk skal vi have lavet noget nogle trappetrin. Og nogle... hvad hedder de nu? Jeg kan ikke huske, hvad de hedder lige nu. Det kan vi faktisk lige hurtigt se her. Hvor fint jeg føler mig det der. Sådan der, okay. Hvad hedder det? Det hedder... træplader. Så, sådan nogle her. Små trin her. Så, yay. Laver lige nogle trapper her. Sådan der. Sådan der, meget bedre. Og ja, vi skal huske det her. Fjern lige træet her. Sådan. Ej, for kan jeg knap igen? Ja. Godt. Jeg tror måske, ja, det burde være nok. Og så skal vi lige have de der trin der. Godt. Mere end rigeligt i hvert fald. Nå, så skal vi bare hen og arbejde på os selv. Ja, på selve taget. Og så skal vi også finde noget sand, som vi faktisk kan proppe vinduer de sidste steder. Og så burde det faktisk være fint. Kan vi lige bruge noget? Jeg tror, jeg bruger noget sten bare til at komme op. Det er en hurtig løsning. Okay. Så sådan her gør vi. Skal være forsigtig her, der er sådan lidt langt ned her opfra. Det er nok ikke lige det fedeste at ryge ned her opfra. Altså, jeg ved godt, jeg er ekstrem nogle gange med sådan noget. Men har ikke lige... Wow, det der, det er hvad jeg kalder en fail. Det er en god gammeldags fail, det der. Sådan der, meget bedre. Op. Fail igen, yay. Jeg tror sgu lige, jeg var ved at falde ned der. Ja, forsigtig, Kevin. Forsigtig. Den der. Forsigtig, Kevin. Du vil helst ikke ryge ned. Den der. Helt ærligt. Hold nu op med at drille mig. Okay, vi prøver igen. Den her. Okay. Den her. Ja. Det er så svært at sætte trapper nu. Jeg skal brokke mig over et eller andet. Jeg skal give et eller andet jo, så. Og det bliver trapperne i dag. God dang it. Ja. Sådan. Meget bedre. Meget bedre. Okay, der. Så.
Der. Så. Der. Det er bare utroligt spændende, jeg ved det godt. Det er rent actionfyldt, det her med at sætte tag på, at vi spiser lige noget mad. Wow, så I det der, det var en helt, det var et helt actionfyldt øjeblik der med et æble, hvor vi ædte det. Det var meget blodigt. Hold nu op! Hvor fint da. Så hurtigt trykker jeg altså heller ikke på knapperne. Det lød forkert. Åh, ja. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Op! Au. Ja. Det synes jeg ikke lige så. Så. Ja. Vi prøver igen. Okay, det synes jeg heller ikke lige så. Vi prøver igen. Mange tak. Ja. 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 Jeg ved ikke engang, hvordan det var muligt. Men jeg gjorde det. Så. Tada! Der. Der. Og der. Åh, endelig! Nå, næste. Og så propper vi de der små trin der op på toppen. Så at det får en fin flad fornemmelse. Så det ikke bliver en spids. Jeg tror ikke, det vil se særlig godt ud på det her tag. Vi siger ikke det til nogen. Der er ikke nogen, der vil mærke til det der, vel? Ej, jeg tænkte nok. Ja, jeg lægger mærke til det. Jeg ved det. Det er problemet. Jeg ved det. Det er med dig. Nej. Kan vi ikke falde ned igen? Nej. Giv mig det der. Mange tak. Op. Okay, sådan. Og tager vi det der. Åh, har vi overhovedet nok? Det håber jeg film, vi har. Helt ærligt! Hold nu op! Det var ikke sjovt de første 20 gange. Okay, første gang var måske rimelig underholdende. Nu er det ved at være sådan lidt bruge. Det er ved at være lidt bruge. Jeg hader det. Jeg hader den. Ja. Godt. Så er det slut med. Så er vi slut med det. Okay, endelig. Nej. Nu kan jeg godt se, hvad jeg kommer til at få problem med. Okay. En gang. To gange. Okay, ja, det var rigtigt. Sådan. Åh, jeg glemmer til, når det her er færdigt. Jeg tror... Ja! Godt, jeg stresser af. Så er jeg glad. Nej, jeg vil ikke falde ned igen. Okay. Helt ærligt. I ved, hvad man siger. Jeg ved ikke engang, hvor mange gange vi har gjort det der. Hold nu op. Hold nu op. Sådan. Sådan der. Goddammit. Hvordan kommer vi ind til ned igen? Vi kan vel falde ned, altså. Jeg tror, at tyngdekraften vil hjælpe os meget der, sådan. Det bliver noget nedtur med. Men stadigvæk, det virker. Jeg føler over med at snakke, så yay. Jeg lægger ikke mærke til det der. Dang it.
Sådan der. Okay. Så går vi lige hurtigt i seng. Så vi kan være friske næste dag. Og så kan vi fælde nogle flere træer, og så lige proppe en sten der. Jeg synes, det er pyntet. Altså, det er simpelthen så yndigt, er det ikke? Jeg ved, jeg har jeg har øjne for kunst. Jeg har en meget god kunstsans. Kunstsans. Ja. Okay. Jeg vil lige have fældt nogle træer, som jeg sagde. Så forhåbentlig, så kan vi lave den bygning færdig der. Vi skal godt nok lige efter noget træ, men nej, noget sand. Ikke træ, vi har masser. Vi er rigeligt. Og for kan jeg knap igen. Ser vi ikke til nogen, der er ikke nogen, der mærke til det. Okay, det bliver da, det er okay fedt hus. Vi skal også huske at lave en trappe her på et tidspunkt. Bum. Luk. Sådan. Der. Prøver vi bare her på toppen. Det kan vi lige så godt. Sådan der. Okay. Er det overhovedet rigtigt? Jeg tror det sgu ikke. Jeg tvivler sgu lidt det. Nå. Anyway, jeg fjerner lige det her. Godt, så mangler vi faktisk stort set kun glasset. Yes. Godt. Så går vi filme lige efter det glas der. Eller nej, sanden, hvad snakker jeg om? Nå, efter sanden igen. Yay. Og der er masser derhen, så det er jo bare perfekto. Perfekto, perfekto. Ja. Hej, lille grisebas. Åh, den blinkede. Op. Okay. Sådan, kan vi vide, hvor meget vi skal bruge. Vi tager bare det, vi kan. Sådan. Jeg kan høre en gyserlyd, så det er vel også bare dejligt. Man går op i det. Okay. Jeg går og hører en zombie, så det er vel også bare hyggeligt. Okay. Det burde være... Jeg håber det nok. Jeg ved sgu ikke. Vi skal filme og have noget mad, faktisk. Vi er ved at sulte. Så det kører sgu for os. Det må jeg sgu sige. Det er jo helt vildt, jo. Ej, det bliver da meget flot, specielt når der er vinduer på. Altså ikke det pæneste hus i verden, men det er da okay. Det fungerer. Det er det vigtigste. Har vi noget mad herinde? Vi har noget rødkød. Det er sådan rigtig godt for helbredet. Jeg kan se, at vi har nogle æbler. Faktisk så har vi også noget her. Nam. Sådan der. Okay. Og prøver vi lige det her ind. Så kan vi lige snakker jeg om. Så kan vi lige fælde de sidste træer. Godt. Perfekto. Okay. Og så tror jeg, at... vi prøver bare at fælde dem alle. Det går så meget hurtigt med den her. Træt fælder mod. Så er det bare lige dig. Sådan, okay. Så har vi masser af træ. Så kan jeg også få lavet det tag der.
Okay, det ser rimelig fedt ud fra den her side, eller fra den her vinkel. Tænk på, om det skulle være en stentrappe, vi lavede. Det kan vi lige så godt arbejde på, jo. Yes. Så jeg tror, der skal være to op her. Aha. Godt. Sådan der. Jeg tror, det kommer til at se rigtig pænt ud. Nej. Måske faktisk. Sådan her. Ja, okay, det ser da rimelig fedt ud. Ah, det kan godt være, at vi laver hegn i stedet for, eller hvad hedder det? Stenhegn. Ah, hvordan finder jeg nu, man laver dem? Det tror jeg sgu, vi gør. Men først så skal vi nok lige nøjes med at få lavet den trappe færdig. Sådan der, sådan der. Okay. Laver lige nogle trappetrin. Det var ikke derinde, det var herinde. Så. Den der, det burde være mere end rigeligt. Så. Der, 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 der. Og så. Fjern lige det der. Og det der. Og der. Så skal vi have fyldt det ud med det her sten. Ellers så ser det bare virkelig mærkeligt ud. Okay. Det failede igen. jeg er ikke heldig med trapper. Hold da helt op, må jeg kan sige. Sådan der. Det er da en okay fed trappe. Nå, jeg synes lige, at jeg skal gå efter noget, forkert knap. Går jeg lige efter det her. Og så fylder vi lige ud indtil videre. Yes. Der, der. Prøv at være så forsigtig som muligt. Så. Nej, for fanden da. Ja, spilt mælkegold, det der vel. ja. Man skal ikke græde over spilt mælk, som man siger. Ja, jeg ved sgu ikke. jeg er ikke heldig med det der. Min mus, den synes lige, den skal proppe to ting ned i stedet for. Ja, jeg giver min mus skylden. Jeg synes, det er en rigtig god undskyldning, og det må I give mig ret i. Altså, jeg er nogle gange selv forbløffet over, over mine undskyldninger. Så nogle gange... God dang it! God dang it! Nå. Nå, så må vi bare vente endnu længere tid. Det er vel også helt okay. Men det bliver da okay flot, det må jeg lade sige. God dang it. Jeg mister glas igen. Men jeg tror bare, jeg lader det smelte. Så vil jeg svare på de sidste spørgsmål, som I har stillet mig. Vent lige, jeg skal lige finde dem frem fast. Okay. Lad mig se. Det første spørgsmål, det er... hvad hedder det mod, du hugger træ med? Faktisk alle mods og min texterpack, den er... alt det hele, det står i sidste videoen. Der er sådan en lille slutfilm, hvor det hele står mods og min texterpack. Så hvis I gerne vil vide det, så bare kig der. Så har jeg skrevet det hele ned. Og hvad der ellers, hvad tid jeg laver videoer? Nej, det er noget helt andet. Bare glem det. Det er... Jeg tror faktisk ikke, der er flere...
Jo, der er et enkelt. Spiller jeg en gammel version? Faktisk er det to. Det her, det er faktisk ikke en gammel version. Det er faktisk den nye version. Så den er opdateret og det hele. Og det andet spørgsmål, det er, hvornår kommer Far Cry 3 EP 17 og 18? Hver mandag, der kommer der Far Cry ud. En film. Jeg kan ikke nå at optage flere, desværre. Jeg gad godt, men jeg kan ikke. Og det ser faktisk ud til, at det var det hele. Så, og den der med videoen, det var fordi, at jeg snakkede om en server sidste gang, og jeg vil lave en video. Men jeg skal nok lave den, når serveren er færdig. Jeg kan ikke sige, hvornår den er færdig. Så Mike han sagde højst 2 måneder. Så jeg ved ikke. Måske ikke vil det komme til at tage længere tid, men forhåbentlig så tage det kortere tid. Så vi skal ikke... Man skal ikke presse Mike. Bare give ham tid til at gøre det, han gør her, så skal det nok blive god. Så det var vist bare det hele, og så håber jeg, at I har nydt den her episode af Kevins Minecraft. Hvis I har, så husk at trykke på lydklam. Hvis I gerne vil filme, så skal trykke på abonnerklam. Og det var bare det, så ses næste gang alle sammen, og farvel.